den dig, Stefan? Er det ikke sjovt? Jo. Husk, det ikke også ægte, da I var små? Jo, jeg så. Hvert år til påske, så hentede min far 40 æg ud fra hønsen, ikke? Og så pustede vi, de var helt røde i hovederne. Hej, det var så hyggeligt. Havde I også dyr, da I var små? Lad os nu koncentrere os om æggene, ikke? Ja, så dig, Torkild. Jeg gider ikke. Ej, kom nu, alle de andre har pustet deres. Altså, hvis nu Torkild ikke har lyst, ikke, Hanne? Jeg skal nok puste æg. Ej, Torkild. Der sker slet ikke noget. Du gør det helt forkert, Torkild. Torkild, du gør det helt forkert. Torkild, du kan overhovedet ikke finde ud af det der. Lad nu Torkild selv, ikke? Ej, hold da op, jeg har aldrig set nogen være så dårlig til at pusse æg. Torkild, prøv lige at se. Nu skal jeg vise dig, hvordan du skal. Han nej, lad lige være, Stefan. Torkild, hvis du nu... Torkild, kom til at kæft, Henning! Bare glem det, Torkild. Der er noget galt med det æg der. Jamen. Stefan, få hende lige væk herfra. Kom, Stefan. Kom. Hvad skete der? Ja. Prøv at se, det ser da helt mærkeligt ud i skallen også. Det kunne sagtens have pustet det æg der, Torkild. Selvfølgelig kunne det, mand. Det er en syg høn, der har lagt det æg der. Ja. Ja, prøv at se skallen, mand. Der skal også helt underligt. Ja, det skal du bare glemme, det der.